Mit navn er Mogens Møller. Jeg vil i denne video vise dig, hvordan du ekskluderer bestemte sider i din splittest. Og det vil jeg gøre med splittest-værktøjet Visual Website Optimizer. Nogle gange, når du laver en splittest, så kan du have brug for, at der er nogle bestemte sider, som egentlig skal ekskluderes fra splittesten. Og det er typisk, når du laver de her tests, som er site-wide, det vil sige, at du har nogle split-tests, som du kører måske på hele dit website, hvor du arbejder med de her wildcards, som er beskrevet i en af de andre tests, eller en af de andre videoer her. Der du nogle gange har brug for at lave sådan en site-wide test, men så gå ind og definere nogle enkelte URL'er, som skal ekskluderes fra testen af. Og et eksempel på det kunne være noget her, der hedder IKAST Etikette, en kunde, jeg har lavet lidt test for. I deres tilfælde her har vi testet noget Trustpilot, der ligger herovre i venstre side, og det skal egentlig ligge herovre i venstre side på alle siderne på deres hjemmeside her. Men vi har så nogle enkelte sider, hvor vi ikke vil have det vist på. Og i det her tilfælde er det eksempelvis på deres sprogversioner her. Når man går ind på deres svenske side, så er sprogversioneringen lavet sådan, at det stadigvæk kører på .dk-domænet, og så hedder det bare /se. Og det har de faktisk også med, jeg mener det er den tyske side her. Og hvis vi nu lavede den her split-test her, sådan at vi gik op og sagde, at det skal køre overalt på hjemmesiden, hvor det hedder .dk, og så ellers bare det, der kommer fremadrettet, jamen så vil det her Trustpilot altså også blive vist på den svenske her. Og det vil vi gerne undgå i det her tilfælde. Så derfor har man nogle gange brug for at ekskludere nogle URL'er. Yes. Nu vil jeg lige vise dig i Visual Website Optimizer, hvordan det fungerer. Når du har været inde og sætte din test op, så kommer du til en side, hvor du så skal angive din mål, og derefter får du den her side her frem, hvor du skal angive din test URL og alle de her ting her. Her har du også et felt, der hedder Exclude URLs, og det er her, du skal skrive de her ting ind, der skal ekskluderes. Det felt, du har her, har du lidt forskellige muligheder i. Du kan gøre det, du bare kan skrive. Hvis der er en URL, du skal have fjernet, jamen så kan du simpelthen bare skrive den ind her, og så vil den ekskludere den URL. Du kan også gøre det, du skriver et ord ind, og så vil den simpelthen ekskludere alle de URL'er, hvor det ord det indgår. I det her tilfælde har jeg brugt det, der hedder Regular Expressions. Det kan man nemlig også bruge, når man skal ekskludere her. Og der har jeg så skrevet her, at alle URL'er, der indeholder /se og eller lige med se, eller lighedstegnet se, /de og lighedstegnet de, alle de URL'er, der indeholder noget med det her, skal ekskluderes. Det her regular expressions, hvis ikke du lige kender til det i forvejen, og du ikke lige ved, hvordan man skriver det, så er der en side her, du kan prøve at gå ind på. Den hedder regular-expressions.info, og her kan du få en god introduktion til, hvad det er for noget. Det kan godt være en lille smule langhåret at arbejde med. Du har muligvis også stødt på det i Google Analytics, hvor du også kan bruge det, når du definerer mål. Men som sagt, så kan du også bare angive et ord eller en URL her, hvis det er, du hellere vil det. Har du svært ved de her regular expressions, så kan du også gøre det, du kan skrive til Visual Website Optimizers support. Der er nogle gange, de godt kan hjælpe med, hvis du nu siger, at du har nogle sider, der ser sådan og sådan ud, og det vil du gerne have ekskluderet, og hvordan du lige kan skrive det, så vil de også tit være behjælpelige. Godt. Ellers husk, når det er, at du opretter din test, og du skriver nogle URL'er i den her Exclude URLs, så sørg for lige at få det testet godt igennem, når du lancerer testen, sådan at du er sikker på, at det slår igennem på den måde, som du ønsker dig. Yes, jeg håber, du kan bruge det her til noget.